Godmorgen, venner. Ej, jeg har savnet jer så meget. I må undskylde, jeg ser sådan lidt morgentræt ud, men altså, sådan det. Jeg har sovet 8 timer i nat for første gang i, gud ved hvor lang tid. Så jeg har overskud, og jeg er glad, og det kan noget. Det er lørdag i dag. Jeg tænkte, vi bare lige skulle have sådan en chill lørdag sammen. Jeg har egentlig ikke rigtig de store planer, men jeg savnede jer, og som regel lægger jeg jo en video ud om søndagen, så jeg tænkte, vi vlogger. Det er det, vi gør. Jeg satte et vækkeur til klokken 7 her i dag. Kom måske lige til at sove lidt længere end det. Den var måske kvart over, da jeg stod op, men altså. Og det gør jeg, fordi jeg egentlig godt kan lide at være nede i fitness ret tidligt i weekenderne. Nu er der en, der kigger på mig. Det er lidt akavet. Hej, hej. Jeg kan godt lide at være nede i fitness ret tidligt i weekenderne, fordi som regel så kommer der virkelig mange folk om formiddagen, og jeg hader at træne, når der er mange mennesker. Altså, det er bare træls. Så nu må vi se, nu når klokken nok alligevel at blive kvart i 8, inden jeg er nede. Men altså, må det ikke det går alt sammen. Jeg tror ikke, jeg har tænkt mig at filme min træning i dag, men jeg skal træne ryg, og det gør jeg også en anden dag, hvor jeg faktisk filmede det. Så I kan jo lige få lov til at se det her. Eller sådan, jeg nåede overhovedet ikke at filme det hele af det, men jeg nåede at filme lidt. Så here you go. Det var en nice træning. Nu er jeg lidt spændt på at se, om Fute er stået op, fordi det regner lige nu. Og hvis han ikke er stået op, så har han ikke gået med Max. Og så skal jeg ud og gå med Max i regn der. Let's see. Dammit. Fute han besluttet for at sove lidt længe, hvilket i og for sig også er fint nok. Så derfor har vi besluttet os for, at vi lige hurtigt spiser noget morgenmad, og så i stedet for at gå en almindelig tur med Max, så kommer han med i hundeskoven, for det elsker han, og så får han sådan en lidt længere tur ud af det. Og det er lidt hyggeligt, og så møder han forhåbentlig nogle andre hunde, og det bliver godt, især i det her fantastiske, fantastiske sommervejr, som vi jo har i Danmark. Umiddelbart så tror jeg faktisk, at jeg laver en fris og spiser robrød til morgenmad, fordi jeg ved ikke, hvad der er. Altså, jeg gik fra for en måned siden, at jeg kunne fordrage robrød til lige pludselig at spise det hele tiden. Vi er altså stadig kærester. Pis! Vi er kommet hjem, og jeg har været i bad, som I sjovt nok kan se, og jeg har fået nattøj på, som jeg planlægger at have på resten af dagen, så jeg er i seriøs søndagsstemning, selvom det er lørdag i dag, men jeg skal på arbejde i morgen, så det er sådan lidt min søndag. Jeg har dog en ret stor del arbejde, jeg skal nå faktisk, så derfor har jeg ikke hele tid til at holde søndag på sofaen, men det skal ikke stoppe mig for at spise cookies, for jeg er seriøst meget lyst til cookies, og derfor så googlede jeg sådan lidt rundt på nettet, sådan I ved, sundere cookies, bla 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 bla. Jeg fandt faktisk sådan en opskrift inde på jeg linker lige hendes opskrift ned i beskrivelsesboksen. Som er sådan nogle cookies, hvor der er bananer, honning, kokosolie, peanut butter, havregryn og mørk chokolade i. Og så har jeg så bare valgt at bruge sådan noget mørk chokolade fra Isis, hvor der ikke er noget tilsat sukker. Det er, hvad hedder det, stevia der i. Og så nu prøver vi at se, om vi kan få det til at fungere. Og synes, det smager meget godt. Vi prøver. Da Fute var ude at handle, så bad jeg ham lige om at købe nogle modne bananer med hjem. Og det her, det er åbenbart, hvad han antager for værende modne bananer. Vi rocker med det. Nu skal vi altså bruge to af. Skal vi ikke tage de største? Er det ikke, kan man ikke bedst lide det? Så skal vi bruge en spiseske fuld honning. Nej, for 1-2 står der faktisk, så vi tager en stor.
Og så står der 1-2, nej, der står 2 spiseskefulde kokosolie eller smør. Vi vælger smør, fordi jeg elsker smør. Og vi bruger altså den veganske fra Naturlig, for den kan jeg bedst lide. Ej, jeg kan allerede mærke, at det bliver frødere end det her, venner. Så skal vi bruge 2 spiseskefulde nødsmør, og jeg kører selvfølgelig med peanut butter, fordi altså, jeg er jo mig. Og hvad står der så? Et nip salt? Jeg havde også nogle måleforhold, jeg kan ikke prøve at holde mig til. Så skal vi have hakket... Ej, vi lukker lige her. Sorry, hvor uprofessionelt er mig. Så skal vi have hakket en plade chokolade. Jeg har som sagt valgt denne her for Isis. Så det kører vi med. Og så står der faktisk, at man skal bruge 150 gram grovvalset havregryn og 100 gram finvalset havregryn, men jeg ejer kun finvalset havregryn, så det må altså bare blive 250 gram af det. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am, it's like I'm wasted. And I won't waste it. And I promise that I will stand by you forever. Jeg er verdensmester i at svine, når jeg bager. Jeg tror i hvert fald, der ligger 1-2 cookies i rent krummeformat på mit køkkenbord. Ups! Men nu skal de altså i ovnen i cirka 20 minutter med 150 grader. So we do that now. Nu er det redigeringstid, venner, og jeg har sat mig ind i stuen, for nogle gange så er det bare sådan lige lidt rart med lidt sådan luftforandring, når man skal sidde og arbejde. Så i stedet for at sidde på kontoret, så sidder jeg her. Og mine cookies er blevet færdige, håber jeg. Nu har jeg taget 2, fordi one isn't enough, you know. De smager fint. Ikke som cookies, men de smager fint. De smager mere som sådan mystebar. Sådan, det kunne du godt smage som. Det er lækkert nok, det stykke, men det smager bare ikke sådan helt af cookies, men altså okay, hvad havde jeg også forventet. Nå, jeg sidder lige og er ved at være sådan cirka færdig med den første video, jeg skulle redigere i dag. Og nu begynder solen at skinne, og så får jeg sådan selv lidt dårlig samvittighed. Kender I det? Sådan, altså, egentlig kan jeg ofte godt lide, at det regner, sådan, sorry, men det kan jeg godt. Så synes jeg ikke, man har så dårligt som vildt over at sidde inde, hvor sådan en solen skinner, så er det nærmest sådan bare obligatorisk, at man skal lede. Jeg er den eneste. Ham her er seriøst det mest opmærksomhedskrævende væsen i hele verden. Det kan også. Er det fordi, du gerne vil noget? Er det fordi, du gerne vil på TUR? Ja. Nu tør jeg ikke engang sige ordet. Nej. Men det tør man ikke sige. Hvad må man tør ikke sige, det skal. Til hans forsvar skal det også lige sige, at klokken allerede er blevet 5:30. Jeg har bare siddet og hamret igennem med arbejde. Og han har bare sovet, fordi han har været så træt, efter vi har været i hundeskoven, og han har leget med en masse hunde. Så det har fungeret rigtig fint. Det har været rigtig dejligt for mig lige at have en lille smule arbejdsro. Men det synes jeg, at det er spændende. Det er. Ja. Så jeg tænker, at jeg lige spørger Futte, hvor han bliver af, og så håber han er her snart, så vi kan gå en aftentur sammen. Det kunne være herrehyggeligt. Nu vil han så sidde op ved mig, hvilket gør min arbejdsproces ret besværlig. Jeg glemte fuldstændig at vlogge i dag, så jeg fik ikke lige med ud på gåtur og på handletur, men vi er kommet hjem nu, og klokken er 7:20, så vi skal til at lave noget aftensmad, og jeg har sygt meget lyst til pizza, men det kan vi jo ikke få hele tiden, hver gang vi har lyst til det med. Så jeg tænker at lave sådan en lidt sundere version af sådan nogle gulerødder stetier, jeg havde liggende i min fryser. Og så putter jeg nogle falafler ovenpå og noget revet ost. Og så er det altså det, der bliver min aftensmad. Det skal nok blive lækkert. Det er jeg faktisk slet ikke i tvivl om. Så blev den altså færdig, således ser den ud fra en børn.
Det er super hurtigt at lave, det er super nemt, og det er super lækkert, for man kan jo selv bestemme, hvad det er, man gerne vil have på. Så nu vil jeg spise den til aftensmad, og så tror jeg sådan set, at jeg runder vloggen af nu, selvom jeg godt ved, at den har været lidt kort, men jeg har simpelthen så meget arbejde, jeg skal nå her i aften, og jeg tænker ikke, at det er skidespændende at sidde og kigge på mig, der stiger ind i en skærm. Så jeg håber, at I har nydt vloggen, selvom den har været lidt random, but you know, that's life. Tusind tak, fordi I har set med. Husk at like og subscribe, og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video, og skriv endelig gerne videoforslaget ned i kommentarfeltet. Hej hej.